så er vi her. Det blev søndag, og det er tid til mesterskabskampen mod mellem City og Liverpool. Og det kan godt blive afgjort i dag. De smider jo så få point, Liverpool og City. Ikke? De smider næsten ikke nogen point i nogen kampe. Altså, jeg kan ikke huske, hvornår Liverpool sidst har tabt en kamp. Jeg kan godt huske, når City sidst tabte en kamp til Tottenham, det kan jeg godt huske. Men jeg kan ikke huske, hvem Liverpool har tabt til sæsonen. Jeg kan ikke huske det. Det må jeg erkende. Så, men vi skal snakke om dagens kamp, ikke? Det bliver fuldstændig vanvittigt, og det kan godt blive afgjort, hvis City vil have vinder i dag, så er de foran med 4, og det kan godt være, at Liverpool ikke kan hente det. Det kan det godt være. Og det er jo de sidste to, det er de to bedste klubber igennem de sidste mange år. Nu sluttede United godt nummer 2 sidste år, men ja, det var ikke noget råb hurra for. Og sidste år var også en kedelig sæson, ikke? Fordi der var coronasæsonen, ikke? Og der var ikke nogen til at gå på stadion, og det var tamt, og alt var kedeligt, ikke? Så der er også forskel på, om man har, du ved, om man har lækkerhed på stadion, om man har tilskuer eller ej. Det er en kæmpe forskel. Altså, det er næsten ligesom hjemmebane, hvis der ikke er tilskuer, ikke? Det er det, ikke? Så men lad os lige kigge på de andre kampe først. Eller, vi kan i hvert fald kigge på den ene. Brentford mod West Ham. Og det den kamp overvejer jeg, om jeg skal se. Jeg har ikke helt besluttet mig for det endnu. Og det er jo sådan set spændende, fordi at West Ham ligger jo over United, jo. Den må vi jo kende med 4 bedre målscorer, samme antal point. Og ja, det er sgu lidt trættende indrømmet som United-fan, og jeg skulle sidde hele tiden og håbe på, at de andre hold taber. Fordi United kan ikke engang vinde. Vel, de kan ikke vinde over Leicester, de kan ikke vinde i går over Everton. Så det er lidt trættende hele tiden at klamre sig til håbet. Man skal håbe, at West Ham, Arsenal og Tottenham taber. Det er fuck, mand. Man brækker sig over det. Så når United spiller, så spiller de altså... Altså spiller de babybold, så spiller de på et så lavt niveau. Altså der er dog intet, det virker. Og det er trættende, ikke? Så, men altså, der er jo altid Brentford, er jo altid lækkert at se. Jeg har ikke set så mange Brentford-kampe i år. Jeg så den første kamp i sæsonen, det var den allerførste kamp i sæsonen, Brentford mod Arsenal, hvor Brentford vandt 2-0, tror jeg nok det var. Og ja, vi havde også Christian Nørgaard scoret. Men altså, Brentford har jo så mange danskere, at det er altid lækkert jo. Ikke? Det er jo altid giga jo, hvordan det går med danskerne. Og igen, hver gang en dansker spiller, så er det altid godt. Hver gang en dansker spiller i Premier League, eller en eller anden større liga, så er det altid godt, for vi har brug for, at de rammer toppen til de helt store mål i år, VM. Ikke? Så det er altid godt, så vi håber altid, at danskerne gør det godt. AC i Chelsea, vi håber altid, at AC han gør det godt. Selvom vi selvfølgelig håber på, at Chelsea taber altid, så håber vi altid, at AC gør det godt. Ligesom da Arker han spillede Liverpool, det var ikke lækkert, men vi håber altid, at Akker gør det godt, for vi har brug for det på landsholdet, ikke? Og indtil videre siger den, altså ham det Mads Røslev, ham har jeg slet ikke styr på. Ham ved jeg altså ikke noget om, og han er heller ikke på landsholdet, hvis jeg er rimelig sikker. Hvis jeg styr på det, Mads Røslev, jeg tror ikke, han har været på landsholdet. Måske har han en enkelt kamp, eller andet, jeg tvivler. Ikke? Er det ham her, Mads Røslev, jeg kender ham ikke, det må jeg sige. Okay, så han har spillet i... Han har spillet i FCK i ungdoms, og så 5 kampe for FCK. Og så lån ud til Halmstad og Vendsyssel i en kamp. Og 4 kampe i Vendsyssel. Okay, og så, hvad hedder det? Altså 45 kampe for Brentford. Det er jo så fint nok, jo. Han har så været der i nogle år nu, ikke? Så det er jo fint nok, jo. Det er jo glimrende. Det er jo bedre. Det er meget bedre at være i Brentford. Det er også bedre at være i Championship, end at være i Superligaen, for eksempel. Det er også bedre. Altså, trods alt, ikke? Men okay, 45 kampe for Brentford, det er lækkert nok. Han har ikke spillet nogen kampe for landsholdet, han har spillet for ungdomslandsholdet. Okay, det var det, jeg forventede. Ikke? Men, og han er højre bak, og det kan godt blive spændende. Men ja, han er så åbenbart ikke god nok, siden han ikke er på landsholdet. Vi stoler blind på julemand her. Det gør jeg i hvert fald, det må man sige. Efter det, vi har set for julemand, jamen der kan man ikke klage over noget som her. Julemand, altså han er en god. Altså, man kan næsten ikke stille spørgsmålstegn ved, hvor genial han er, efter han er bygget videre på Harreides rigtig, rigtig solide fundament. Vi skal også huske noget kredit til Harreide, det kan man godt glemme lidt i den her julemand-hype. Harreide har gjort det rigtig godt for Danmark, men julemand har taget dem skridtet videre, spillemæssigt også. Man kan huske under Harreide, Danmark spillede ikke giga godt. Danmark, de tabte aldrig, men det var ikke sådan, at man fik...
store drømme. Det var det ikke, vel? Så det er lækkert. Og ja, vi ser på, hvad der sker med Eriksen i dag. Vi kan da godt, altså Eriksen var jo forrygende sidste uge. Han havde en helt forrygende uge med de to. Han scorede mod Holland og scorede mod Serbien. Og så kommer tilbage og scorede mod Chelsea, hvor de vandt på Stamford Bridge. Så det er spændende. Ja, vi håber selvfølgelig, at Brentford vinder altid, fordi vi vil gerne have, at det går godt for danskerne. Og det er også sjovt at have en dansk træner med Thomas Frank i Premier League. Ikke? Og ja, det kan blive både fugle og fisk i denne kamp her. Vi håber på Brentford sejr. Det vil være lækkert. Vi springer de to kampe over. De må passe sig selv. Og så kommer vi til det. City mod Liverpool. Ja, hvis vi skal give en prediction med denne kamp, det er meget svært. Men jeg vil alligevel sige, at Liverpool, eller City, lille favorit i dag. De er hjemme, og så videre, og vi må forvente, at Pep, han ved, hvad han laver i dag, men det er så spændende. Og jeg, i princippet, så er jeg ligeglad med, hvem der vinder i dag. Det er lidt, det er på en måde lidt ærgerligt, hvis City vinder, fordi så kan det være mesterskabskampen. Den er slut. Der var for nogle år siden, da Liverpool ikke havde vundet. Jeg ved ikke om det var 2019 eller når det var, men Liverpool havde ikke vundet mesterskab i 100 år, og det var så afgørende på aller sidste spilledag, og det kan vi godt tænke os igen. Vi kunne godt tænke os, at de max fører med de max fører med 2 point i en sidste spilledag, så hvis man taber, og så Liverpool vinder den sidste dag, de så kan gå over og vinde i sidste runde. Det er rigtig, rigtig fedt. Ligesom for mange år siden, hvor at City og United kender mesterskabet. Det var Citys første mesterskab i den nye tid, hvor at Aguero scorede i allersidste sekund, hvor United havde vundet over Sunderland, og så City mødte Queen's Park Rangers, hvor Queen's Park Rangers fik rødt kort, men kom alligevel foran, og så scorede City 2 mål til sidst, og så vandt de mesterskabet. Så det håber vi på, så vi i hvert fald kan få lidt spænding på drengen. Så jeg håber ikke, City vinder det, på grund af spændingen, men ellers så er jeg sådan set ligeglad. Det er bare at sætte sig tilbage og nyde det her lækkerhed, for det er to af de bedste hold i verden, PT. Og det er selvfølgelig ærgerligt, når man er United-fan, at to af de største rivaler, City, det siger sig selv, dem er vi ikke vilde med, og Liverpool, det er den største historiske rival for United, så det er selvfølgelig ubehageligt, ikke? Det bliver vanvittigt godt, det her. Jeg lover i dag, at der kommer mål i dag. Det bliver ikke 0-0. Hvis det bliver 0-0, så er det benegalt. Ikke? Det kan ikke lade sig gøre i dag, men 0-0, det bliver en vanvittig kamp. Og lad os bare håbe på en måleksplosion. Og det vigtigste for dagens kamp, det er, at der ikke kommer rødt kort. Rødt kort, det ødelægger alt. Så det skal vi ikke have. Vi skal ikke have noget rødt kort. Det gider fandme ikke. Vel? Det var det værste, der kan ske. Ikke? Det bliver rødt kort til en af holdene efter 10 minutter. Det er forfærdeligt. Ikke? Men dommerne ved det også godt, at de giver kun rødt kort, når den er rigtig, rigtig grim. Det var for eksempel et par taklinger i går, i nogle af de kampe, jeg så i går, at der kunne godt have været rød for en af dem. Men dommerne giver sig sjældent rødt kort, fordi det ødelægger hele kampen. Ikke? Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå i dag. Det eneste svaghedstegn for City, det er, at Ruben Dias, han er stadig ude med en skade, som det ser ud. Ikke? Dias er ude med en skade, det er kun possible liner. Vi ved ikke, hvordan er den rigtige startstilling bliver. Det ved man først en time før kampen, ikke? Og det er, der er stadig nogle timer til. Så ja, det bliver vanvittigt. Det er to hold med fuld kvalitet, som har haft den samme træner i mange år. Og de har altså sagt, så ja, det bliver vanvittigt. Vi glæder os til det. Det gør vi. Og lad os bare håbe, at vi får en masse drama på drengen. Og altså det bedste resultat, det er en udgjort eller en Liverpool sejr. Det er det. Det mener man selvfølgelig af City-fanen, ikke? Liverpool er faktisk en bedre målscorer på sejren, plus 57 end City. De er faktisk en bedre målscorer end City. Det har det faktisk. Det er faktisk alligevel lidt overraskende, så meget som City scorer, ikke? Prøv at se, hvor United 50 plus bedre målscorer end United. Ja, og det er så stor forskel, der er på holdene VT. Tabte over 5-0, ikke? Til Liverpool på Old Trafford. Lad os se, hvad der sker i dag. Jeg predikter en City-sejr med 1-0. Okay? Det er min prediction i dag. Men alt kan ske, du ved, ikke? Så 1-mål-sejr til City, og så ser vi, hvordan det går. Og så overvejer jeg lige, om jeg skal se Brentford mod West Ham.
Okay. Vi snakkes ved senere, hvor vi finder ud af, om der stadig er spænding på drengen. Det bliver, det bliver mere spændende. Det er selvfølgelig, ja, det er selvfølgelig været bedre, hvis Ronaldo havde været der, men man kan stadig godt sætte pris på god fodbold, ikke? Vi ses senere. City sejrer med et mål, tror jeg. Hej.